Henrik fra Wild Distillery på Bornholm. Nede foran her, der står vores Slåen Gin. Og hvis man ikke lige ved, hvad Slåen Gin eller Slåenbær er, så er det et lille sort bær, som vokser hen i efteråret, bliver moden der. Vi sanker dem oppe i Ravnedalen her på Bornholm. Det er syd for Hammershus. Der har vi en tilladelse fra Naturstyrelsen til at sanke de her slåenbær deroppe. Vi tager dem først, altså høster dem, sanker dem, når vi når hen, og det bliver frost. Og min hustru, som jo er kok, siger, at de skal i hvert fald have haft 3 dages frost. Så det plejer at være hen omkring december, så samler vi dem ind, og så ligger de simpelthen i lage, altså i udtræk i vores Original Dry Gin. Og der ligger de lige omkring før påske, for vi elsker at lancere den her til påsketid. Og så håber vi jo, at de holder rigtig, rigtig længe. Så siger vi nænsomt, og derfor er der altså også lidt bundfald i her. Jægerne, som jo også elsker Slåen Gin, dem der går på jagt, de kalder det sigtevand, og de drikker det altså ganske rent. Og det kan man også, og det kan jeg lige smage på her, så skål på det. Ja, det er godt. Der har sådan lidt mandel hen over sig fra de her slåensten. Det kan ikke andet gøre sig hen over der. Og så laver vi lige en gin og tonic også. Vi skal bruge is, masser af is. Og når jeg siger masser, så nøjes jeg med en enkelt isklump, fordi nu er jeg så heldig at have dem så store. Men ellers, hvis man har små isklumper, normale isklumper, så skal der altså flere til. Og det gør altså, at man holder sin gin og tonic, at man holder den rigtig kold. Hvis man bare putter et par stykker i, så smelter isterningerne hurtigt, og så bliver det en meget vandet cocktail, eller gin og tonic, som vi har. Starter med Slåen Ginen. Cirka 6 centiliter af det. Så tager vi lige en appelsinskive. Den her, den er dehydreret eller tørret. Det kunne lige så godt være en frisk. Og så tager vi Fentimans tonic. Og der topper vi godt op med den her. Det er cirka her omkring. Jeg bruger omkring 1 til 2. Altså 1 del af ginen og 2 dele tonic. Synes man så alligevel, at den er for kraftig, jamen så kan man jo altid spæde lidt mere tonic i. For mig, der skal der altid lige lidt ekstra gin i, men det er en smagssag. Jeg rører den også lige en gang. Og skål. Den er god. Ja, den er god.